Hej alle sammen, og velkommen til den her video. I dag så sidder vi udenfor, og vi er med Platins Bona i dag. Der er link til dem nede i beskrivelsen. Og i dag så skal vi lave en ny 5 ting. Okay. Tusind tak for den sidste respons. Vi fik virkelig mange likes på kort tid. Men ja, i dag så skal vi lave 5 ting, som du kan lave ude på vejen. 2 hours later. 2000 years later. Den første ting, som du kan lave ude på vejen, det er, at du kan cykle. Den anden ting, som du kan lave ude på vejen, det er, at du kan spille fodbold. Den tredje ting, som du kan lave ude på vejen, det er, at du kan sms'e. Den fjerde ting, som du kan lave ude på vejen, det er, at du kan lege, at du er Søren Ryge. Goddag og velkommen til Søren Ryge. Jeg skal lige have låget af min kaffe her, så vi kan komme i gang med episoden. I dag så står vi her med en kornmark, og vi skal snakke lidt om den her plante. A few moments later. Og det var så den episode for denne gang. Vi skal lige skrue kaffe på låget her, og kaffe på låget. Det sagde de også i går. Ja, tak fordi I så med. Den femte ting, som du kan lave ude på vejen, det er, at du kan stoppe alle bilerne. Would you be the teacher? If I was the sinner, would you be the preacher? Would you be my